Hej og velkommen til den her video. I dag Viola er lige med på sidelinjen. Og så i dag der skal vi lave Google vælger vores mesterskabshest. Og jeg vil lige undskylde mange gange for min hund, der lige sidder herovre på sidelinjen. Den gør lidt. Så jeg lukker lige hurtigt den ud, og så kommer vi videre. Så fik jeg lukket ham ud. Og så skal vi lige finde ud af, hvad for en hest Viola skal have. Du skal lade hest nummer 1 af dine ponyer, fordi det er et ponymesterskab. Hvad er det for en race? En Dartboy. Den hedder Babydæmmer. Den ser vi på, når vi kommer ind igen. Så jeg skal... Jeg elsker min Dartboy. Okay, så skal vi lige se, hvad for en hest jeg skal have. Ud af mine 2 ponyer. Jeg skal også have nummer 1. Og det er bare... Den er jeg ikke lige så glad for. Men så går vi. Den der, jeg synes, der er helt vildt godt. Ja, det er den. Nej. Jo. Så vi kan høre, så er jeg ikke lige helt fan, hvad jeg kan sige. Begynder på en generation 1. Jeg har en generation 3. Ja. Men jeg vil bare gerne have alle de gamle heste, fordi at inden de kommer væk. Hvad? Der skete et eller andet for min computer lige før. Jeg ved ikke, hvad det er. Vi kommer lige tilbage, når vi er kommet ind i Star-Stable. Så kom jeg ind i Star-Stable. Og jeg skal ride på den her, jeg rider på nu. Fordi den er ligger med at træne. Den skal vi lade slæs fra. Og nu plejer min computer at gå helt ud af Star-Stable, så nu vil vi se, om det gør den igen. Og det gør den ikke. Så er du klar, Viola? Og bare lige info, Viola, hun hedder Violas Lille Verden på YouTube. Så I må meget gerne ind og subscribe til hende. Du skriver bare lige beskrivelsen. Ellers kan jeg bare skrive det ind på skærmen. Jeg skriver det bare ind på skærmen. Så kan I lige trykke pause, hvis det er. Jeg må se, om jeg har nok læreplads til det her. Det havde jeg ikke sidste gang. Nå, jeg smutter til Silversong Ponymesterskabet nu. Så må jeg se, om du kommer. Og jeg ved ikke, om I kan se, hvordan jeg filmer. Det ser det handicappet ud. Jeg tager bare til Fort Pinta. Så skal jeg bare lige stå derovre i 10 minutter. Men det er jo altid noget. Du ved godt, hvis du snakker... Jeg kan ikke høre dig halvdelen af tiden, Viola. Hvorfor? Fordi nu er det bare sådan, hvor det ligner, du snakker, men du snakker ikke. Nu? Jeg er derovre. Det er jeg ikke. Jeg rider så hurtigt jeg kan på min lille dumme pony. Ej, det er lige faktisk noget andet udstyr på. Har jeg fået nogle... Jeg mistænker lidt, at jeg har lavet en opgave, hvor jeg har fået de der hurtige hestesko. Jeg kunne ikke høre dig der, Viola. Ikke hurtige hestesko. Jeg tror, jeg kan ikke huske, hvad det er for en opgave. Jeg fik i hvert fald nogle hestesko. Jeg må ikke tage mit mesterskabsudstyr på. Nej, det må du ikke. By the way, det er en video, jeg har lavet, hvor... Ja, den kan I bare lige selv gå ind og se, når den kommer ud. Ja, hun er lige derovre. Viola, stop. Jeg går lige hen til dig. På hendes... Det er ligesom et grimme outfit. Ja. Ja, den er grim, Andreas. Den er næsten grimmere end mit outfit. Ja, så det er det, hun skal ride i. Og jeg har ikke noget mesterskabstøj. Men jeg skal få lidt XP. Du er bare færdig. Nej, det er ikke engang løgn, det er færdig. Nå, nu kommer min hest, der er lidt højere op i niveau 13. Vi går lige hurtigt herover, så ser vi min hest. Det er niveau 7. Nej. Jeg hader det her. Hvis du ikke slår mig ikke, Lærke, så er der en galt. Hvad laver du? Nej, det ved jeg ikke. Jeg gik ind i postkassen.
fordi jeg ville ind i skabet. Og bare lige, altså, når det er, at mesterskabet starter, så kan vi tage at sætte det på speed up, fordi ellers bliver videoen lidt for lang. Min mus er i vejen. Min mus er i vejen. Okay. 3, 2, 1. Løb, hest, løb. Okay, så jeg failede, ligesom jeg plejer at gøre. Så det er ikke noget nyt. Og så skal vi se, Viola, hun kom på en 10. Og jeg kom på en sidste plads. Jeg kom til at kigge efter Viola i stedet for Linnea. Jeg tror faktisk, det gik godt. Nå. Jeg sidder lige på mit værelse lige nu, og så sidder jeg sådan og tænker, jeg sidder i gang med at redigere den der mesterskabsvideo. Vi har glemt at lave en outro. Og så tænker jeg bare, at det vil jeg lige gøre nu. Så jeg vil sige mange tusind tak, fordi at I så med i den her video. Husk at gå ind og følge Viola, som jeg skrev tidligere i videoen. Husk at like og subscribe til min kanal, fordi der kommer mange flere Star Stable videoer op. Og med min hund, og med den pony, jeg rider på, der hedder Tove. Så jeg håber, I vil følge med på vores 2 eventyr.